Velkommen til pressemøde. I dag er det den 17. april. Og der er kommet en del test, og det vil landslægen så fremkomme. Men vi kan så mærke her i landet, at der i den sidste tid har vi jo så ikke fået nogle nye tilfælde af dem, der har fået smitte af corona. Så derfor så er det jo et stort ønske blandt i befolkningen om at komme tilbage til hverdagen. Og det er jo selvfølgelig vigtigt at nævne, at vi stadigvæk skal passe på. Og vi passer jo stadigvæk på. Og vi må her i 2020 i forbindelse med corona, at det kommer til også at komme en ny bølge af tilfælde af corona. I løbet af den her uge, så har vi gjort en del ting, hvor vi så har blandt andet åbnet for børn, og læreanstalter også er blevet åbnet. Og blandt andet har vi så også igen åbnet for, hvor vi så har åbnet for salg af alkohol her i Nuuk. Her i centret i Nuuk, hvor der før ikke har speciel indgang, de har også fået en ny ordning. Og samtidig så er man også begyndt at så åbne for nye muligheder på kysten. Så det er jo de her tiltag, som vi har for at lave en langsom genåbning. Og skulle det have sket, at der er kommet en ny tilfælde, så havde disse tiltag nok ikke været mulige, men vi skal jo stadig være parate. Og sandheden er jo, at vi endnu ikke har fået nye tilfælde, og de 11, de er jo raskmeldte. Så derfor så er vi jo nok den eneste i verden, altså frem til nu, hvor vi har fået tilfælde, men som er kommet fri af det. Og når man så tænker på de 11. Men vi kan så nævne, og det er jo så også noget, som landslægen kommer ind på, at hvor vi har lavet en stor undersøgelse og fået en masse prøver, hvor vi så ikke har fået nogle yderligere nye tilfælde. Og vi kan så også nævne, at da vi så lukkede for trafikken, altså også internt her i landet med trafik udefra og så internt, så har det været således, at der har været 231, som er kommet ud fra landet, og fra den 22. marts og frem til den 15. april. Så nogle af dem har jo så været dem, som kommer fra sundhedsvæsenet, og andre, som er under 18 år. Og så er der blandt dem, som også har nogle vitale poster her i landet. Og derudover så er der jo så også i forbindelse med trawlbesætningerne der, så derfor så har det været en til trafik, hvor der så også er kommet udefra, som skal bore de forskellige skibe. Men vi kan så nævne her, at der her i forbindelse med vores beredskaber, så kan vi jo sige, at det er lykkes med beredskabet. Men vi har så siden vi startede, så har vi jo altid nævnt, at der fra tid til anden, altså fra dag til dag eller fra tid til anden, kan ændres. Så derfor så har vi jo stadigvæk vores forholdsregler og passer på. Altså det er jo stadigvæk sådan, at børn altså det er lukket for skolebørn nu i skolerne. Men vi vil gerne åbne for dem, således at de også kan begynde i skolen, hvor vi så også tager vuggestuer og lignende og børnehave. Og fra fredag den 24.
så vil der i de gamle kommuner åbnes for trafikken imellem de forskellige byer. Men altså de her gamle kommuner fra 2000, før 2009, jamen så har vi set på, at vi har set på Indonesisk regering ud af Asiat, og der så kan til at sætte det sammen, hvor vi så også har set på Sydkommunen, når der og også er en åben trafik. Og med hensyn til trafikken, når vi så ser på det, det vil sige om 14 dage, jamen altså skal det, hvis det er sådan, at der ikke kan ske nogen ting pludseligt, så vil der normaliseres for trafikken i Grønland. Jamen altså, i så forbindelse med det, jamen, så skal vi jo så her i forbindelse med i den kommende uge prøve at se, hvorledes at vi skal lette for de forskellige foranstaltninger, og kommissionen er i gang med at lave nogle undersøgelser på, hvorledes vi skal tage de forskellige tiltag. Og hvor vi så tager de forskellige beslutninger og fører dem ud i livet. Og så kan vi så også nævne her i forbindelse med det, at det er vigtigt, at man stadigvæk skal følge myndighedernes anbefalinger. Og disse anbefalinger har jo vist, at her i forbindelse med den situation, hvor vi så også har inddæmmet, at det så kun er 11, der er blevet smittet. Og Henrik, værsgo, det er så dig, der skal komme med tingene. Tak for det. Ja, som Kim nævner, så har vi ikke nogen nye smittede. Vi testede i går 23 her fra Nuuk på vores laboratorium. Vi undersøger ikke længere dobbelt, det vil sige, at vi kører udelukkende på den laboratoriefunktion, vi nu har til at fungere her i Nuuk. Og det betyder, at vi lige nu har rigtig gode muligheder for at teste og få hurtige svar ud til folk. Så her i Nuuk ved de test, der bliver taget om formiddagen, der vil man kunne give svar sidst på eftermiddagen. Så det er jo langt bedre end det, vi har arbejdet med indtil nu. Og det er også rigtig vigtigt, at vi lynhurtigt finder eventuelle smittede, sådan så at vi umiddelbart kan forhindre, at de smitter flere. Så derfor er vi meget tilfreds med, at det nu fungerer, som det skal. Vi tænker også, at vi ikke kan være helt sikre på, at vi ikke har smittespredning i Grønland. Så derfor er vi stadigvæk lidt forsigtige i vores rådgivning omkring, hvor langt man skal gå og hvor hurtigt. Og har anbefalet at gøre tingene gradvist og langsomt, men sikkert få normaliseret forholdene. For man kan sige, at indtil nu har vi ingen problemer, og der er styr på det. Vi efterhånden vil være fuldt forberedt i sundhedsvæsenet. Vi har testningsfaciliteterne, og det vil sige, at vi er i stand til også at håndtere, hvis der kommer smittespredning. Som Kim nævnte, så er der en del mennesker, der trods alt er rejst ind i landet, siden at grænsen blev lukket. Vi har i den periode samlet fundet 3, som var smittet ved den undersøgelse, som vi får foretaget i København, før at passagererne får lov at komme med flyet herop. Og det har så også været medvirkende til, at vi ikke har fået smitte ind i landet, siden at flyvningerne blev nedlukket i marts måned. Men som Kim også siger, altså
indtil videre. Vi anbefaler at være forsigtige og ikke sætte det over styr. Vi har opnået indtil nu, fordi vi trods alt har opnået, at der ikke er udbrudt en epidemi, samtidig med, at der er epidemi ude omkring Grønland. Og allerede nu er det jo sådan så, at muligheden for assistance udefra, den er allerede væsentligt bedre, end den var for 14 dage siden. Så langt, så godt. Vi er bedre stillet nu. Og så kan jeg også fortælle, at vi jo selvfølgelig arbejder rigtig meget med forskellige modeller for anbefalinger til Naalakkersuisut om, hvordan vi skal komme videre i den her proces her. Vi snakker med rigtig mange mennesker, også ude i den store verden. Så sent som her til formiddag har vi haft fat i folk med erfaringer og folk, der arbejder med modelberegninger osv. ude i den store verden, for at samle os den bedst mulige viden for at kunne rådgive om, hvad næste skridt skal være. For man kan sige, at Grønland er i en ret unik situation, at mens sygdommen raser ude omkring i verden, så har vi det ganske fredeligt. Men selvfølgelig skal vi arbejde meget hårdt nu på at komme med forslag til, hvordan man kan komme videre. Tak. Vi siger tak til Henrik for disse meddelelser, og det er jo på det er specielt plads, vi har her, så vi skal passe på. Så vi skal stadigvæk passe på i fremtiden her. Med tanke på altså den 24. på fredag, hvor der skal åbnes mere for trafikken. Og her i forbindelse med rejse til frem til den 30. så er det stadigvæk begrænsninger for det. Vil det så sige, at man så også vil åbne for rejser fra udlandet så herind til? Jeg har undgået at nævne udlandet, fordi at det er jo noget, som kommer til at vare længere. Så derfor så det er jo sådan generelt, at vores forbindelser går til Danmark og så til Island. Og de har jo så yderligere ikke været større. Så derfor så har vi jo en ekstra øre at lytte til de her forskellige forhold, der er i Danmark og Island. Så derfor de skal jo så også er nogle ting, man skal forholde sig til. Og kommissionen laver jo en plan på, hvorledes de forskellige muligheder vil også kunne arrangeres. Og hvem skal komme? Hvem skal standses? Så alle disse ting skal jo vejes for og imod. Vil det så sige, at vi forstår det sådan, at fra den 24. maj, så det vil så sige, så vil det så åbnes en mulighed for, at fra Ilulissat eksempelvis kan tage sin rejse. Ikke her den 24. maj, altså 24, det er her fra 24. april, at det kommer til at ske. Det vil sige, at der i Diskobugten vil det være muligt, og så også således også op længere nordpå. Og så har vi jo så også sagt flere gange her i de sidste dage, at der er mulighed for også at komme med deres last, og så derfor så vil det så fra fredag, så vil der være mulighed for, at så vil der komme en nogenlunde normal hverdag for de her forskellige muligheder. Men stadigvæk, så skal vi altså passe på med de forskellige muligheder, vi har. Og også lige med eksempelvis, at vi ser på Diskobugten som en enhed, hvor Ilulissat-regeringen Qardassuaq til Røyasiat er en, og så har vi så også Sydkommunen, hvor de her 3 byer vil sige, at der vil være trafik imellem dem. Jeg har et spørgsmål til landslagen med tanke på, at de har fået en ny test her i Nuuk,
og hvor det så ikke er længere nødvendigt med at sende prøverne til Danmark. Det vil så sige, at I kan med det samme for at vide, om der er smitte. Du nævnte så, at det vil sige, at hvor du så nævner, at når man får en test om morgenen, så kan man få det at vide om eftermiddagen. Jeg blev testet om tirsdagen, så blev der forstået. Og så har man så forstået om aftenen, at jeg ikke har fået smitte. Det vil sige, at dem, der skal ringe til mig, de har så ikke fået noget at vide omkring det. Det vil sige, at der har været den kommunikationsbrist. Fordi at efter at jeg blev testet, så var jeg jo i karantæne, indtil jeg skulle få at vide. Så derfor så er der en del spørgsmål her i forbindelse med, at man har foretaget en test, og derfra og så den meddelelse om en tilbagemelding, hvordan den skal foregå. Jeg vil svare det, og det er jo sådan, at den, der bliver undersøgt, skal jo selvfølgelig få det så hurtigt at vide. Og hvis det er således, at der har været en situation, så skal de jo selvfølgelig arrangere sådan, at disse ting ikke eksisterer med forhindringer. Altså hvis det er sådan, at når jeg er blevet undersøgt, jamen som Henrik siger, så skal man jo så i løbet af eftermiddagen få et svar. Og selvfølgelig skal de jo med det samme også få det at vide samme eftermiddag. Så derfor så er det jo selvfølgelig vigtigt, at man får det at vide, om man er smittefri eller er smittet. Det er jo så her i gåseøjne det, at vi så først er begyndt, og så derfor så vil det jo helt sikkert være sådan nogle små brist omkring den situation, hvor der er nogen, som måske egentlig har. Men vi skal jo selvfølgelig arbejde på, at disse ting kommer til at foregå korrekt. Og tillykke med jeres nye testfaciliteter. I forhold til, at vi nu tester her i Grønland, bliver flyvningen med DAS 8-flyene over Island til Danmark så indstillet, eller vil der fortsat være flyvninger til og fra Danmark hver dag? Og det er jo noget, som Naalakkersuisut for infrastruktur også har nævnt. Altså, der vil så kun være 2 forbindelser om ugen. Altså, der vi nu ikke har nogle ting, som vi skal sende videre, så derfor så vil, fordi prøverne bliver behandlet her i Nuuk, jamen altså selvfølgelig er det jo sådan, at vi så vidt muligt vil sørge for, at posten kommer frem. Så derfor så vil det jo helt sikkert være sådan, at der kommer 2 flyvninger ugentligt. Okay. I forhold til indhandling, så har det jo indtil nu været forbudt for omliggende bygder og byer at komme til Nuuk og indhandle sin fiskfangst. Bliver der lavet om i det? Er det lavet om, eller er det fortsat ikke tilladt, og i så fald, hvornår bliver der åbnet op for det igen? Jamen, så har det jo selvfølgelig fra kapacitet været nogle problemer, fordi de ikke har indhængsmuligheder. Så derfor så har man undersøgt det. Og det er således ude på kysten, hvor der så også er lavet nogle forbedringer. Det vil sige, at de kan indhandle deres fangster. Og hvor de så samtidig skal passe på med at blande sig. Men nu er det jo sådan, at vi laver nogle nye forbedringer, således, hvor vi så også skal vurdere, at de også får mulighed for at kunne komme ind og blande sig, når de er kommet ind til indhandlingerne. Er det rigtigt forstået, det du siger, det handler om på kysten? At de skal kunne blande sig med de andre? For det jeg spurgte om, det var jo her i Nuuk, hvor det har været lidt strengere. Jeg har nævnt, at det er muligt for en indhandling her i Nuuk. Det er muligt. Okay. Og så til landslægen i forhold til testkapaciteten her i Nuuk. Kan man teste, om folk
har været smittet, eller kan man kun teste, om de er smittet? Vi har faktisk fået nogle ganske få kits til at undersøge, om folk har været smittet. Altså kits, hvor man undersøger for antistoffer. Vi er ikke begyndt at bruge dem endnu, fordi de er ikke så relevante lige nu. Men vi har nogle meget konkrete aftaler om, at vi får betydelige mængder af disse undersøgelsesmuligheder, når der er et behov for dem. Men det forudsætter jo, at der har været noget smitte, for at det giver nogen mening at bruge dem. De er meget simplere at få end det andet udstyr. Der er ikke nogen større problemer med at få den del til at fungere. Med henblik på den der åbning af eksempelvis af skolen, hvor så også kysten også er begyndt at åbne, hvor I så begynder at åbne for de forskellige, for de forskellige faciliteter, så som eksempelvis frisører og sportspladser. I forhold til de her, har I mulighed for, hvorledes at I vil kunne åbne dem, eller skal vi stadigvæk vente på til den 30. april? Altså, vi er begyndt at åbne, og det er jo sådan, som Henrik også har nævnt, at vi på en forsigtig måde er begyndt at åbne for de ting. Og næste gang på mandag, så vil jo så i forbindelse med pressemødet også vel komme med nyheder, således at vi kunne komme med nyheder omkring disse ting, således at vi så vidt muligt vil kunne fortælle om de forskellige åbninger, som vi vil foretage. Men vi vil så her på mandag komme med nyheder omkring disse ting. Du sagde, der var testet 23 i Nuuk i dag, eller var det i går, men du sagde ikke noget om på kysten. Bliver der stadigvæk testet folk fra kysten, og hvor mange har I så testet her på det seneste? Jeg har ikke data med på, hvor mange der er blevet testet på kysten, men vi opdaterer her i eftermiddag vores hjemmeside. Kim, i forhold til, at alkoholforbuddet ikke er blevet forlænget, så har jeg stillet spørgsmål om, hvad overvejelserne bag det var. Og jeg har fået svaret, at det handler om, at da man indførte alkoholforbuddet, der var stadigvæk 10 smittet, og man vidste ikke, hvor meget spredning der var. Nu er alle raske af dem, der har været smittet, og derfor mente man, at det var sikkert at ikke forlænge alkoholforbuddet. Hvis man tager det i betragtning, kan man i den forbindelse, kan man så ikke også bruge det i forbindelse med at åbne andre ting? I forhold til for eksempel, at folk kan komme ud og dyrke sport, eller gå til frisøren, og det kan også være, det Henrik, der skal svare på det, men jeg tænker bare, alkohol er måske ikke det vigtigste for folks velvære, i forhold til at åbne op lige så langsomt. Hvad er de politiske og lægefaglige overvejelser ved, at man åbner op for alkohol, men ikke det andet nu? Jeg vil lige gentage at det svar, hvis du har hørt, hvad jeg svarede, at vi vil komme med nyheder på mandag, hvorledes vi kommer med nye tiltag, og hvor vi så samtidig også vil tage disse vurderinger. Her i forbindelse med de her politiske vurderinger omkring det der, om vi fortsat skal lukke, jamen altså, vi kan jo så bare sige, at vi ikke længere har nogen grundlag for at forlænge. Vi skal jo ikke straffe befolkningen. Men det er jo således, at altså med tanke på omkring at komme til frisør eller til sportsanlæg og lignende, vi vil så her i forbindelse med den næstkommende mandags update vil komme med disse ting. Vi
kan således sige, at pressemødet her er nået så langt, og vi vil gerne takke befolkningen. Og det er jo netop på grund af jer, at vores situation er nået så langt som nu. Altså, vi har ikke længere smitte her i landet. Og i forhold til det, så vil vi jo selvfølgelig også tage vores overvejelse for at genåbne efterhånden, som det går hen ad vejen. Altså dem, som kommer fra, vi glæder os til dem, som skal komme fra bygderne og så her til byen, og ledes også på kysten. Altså selvfølgelig også fra by til by er jo noget, som også nærmer sig, således at vi på den måde også kan komme til at se vores familiemedlemmer og venner. Og jeg glæder mig rigtig meget selv til den der normalisering, således at jeg kan se mine venner igen. Og selvfølgelig også det der med, at den trafik i landet er vigtigt. Og lad mig sige det igen. Tak fordi, at I følger myndighedernes anbefalinger. Mange tak. Og pas godt på jer selv. Jeg elsker jer. Tak.